Vandkant. Hvor er vandkant henne? Så er vi kommet hjem, og så har vi købt, jeg ved ikke om I så det, men sådan en Dr. McStuffin-dukke. Der er rigtig mange penge, der kunne gå og alt muligt for min far. Jeg har fået penge, eller Freja havde fået penge, så jeg købte noget. Nu vil hun gerne have den. Så kommer vi hjem, så snakker den saksus med svensk. Og så står jeg og tænker, det lyder ikke helt rigtigt, det der bliver pakket nu, skal lige siges, og det hele er sat den op, og hun går afsted og begynder at snakke svensk til os. Tænker, der må være en knap, hvor vi kan skifte til dansk. Det var der ikke. Så skriver jeg til Toys of Us. Hej, de har sådan en online chat. Hej Toys of Us. Hvad gør man lige? Og så, nå, men det må være en fejl, der er sket. Du kommer bare ned med den i morgen og får den byttet. Så i morgen, der får de bare en papkaster og fuldstændig reddet i stykker og Freja. Og så hende der, Dr. Max Stuff, hans der. Og så kan de få den. Så må vi se, om de har en dansk en, som der gider snakke dansk. Fordi altså Freja, hun kan altså ikke svensk. Jeg ved faktisk ikke engang, om det er svensk. Det kan godt være, det er norsk. Prøv at høre. Vi kan hjælpe leksaker, hvor du mener. Jeg fatter ikke noget, hvad du siger. Jeg fatter ikke, hvad den siger. Nu stikker vi. Det finns leksaker du hjælper. Det er Emil fra Lundebø. Jeg fatter det nu. Jeg fatter ikke, hvad den siger. Jeg ved ikke engang, om det er svensk eller norsk. Det er bare hytte, hytte. Så ja, ja. Nu må vi få kommet ned og få byttet i morgen. Okay, er du klar, Freja? Ja, last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. Nu skal Freja puttes. Vi ses lige om en times tid. Men når hun vil falde hurtigt i søvn i dag, det håber jeg ikke. Eller det håber jeg. Men vi ses lige om lidt igen. Nu sover Freja. Og jeg vil egentlig bare sætte mig til at redigere, og så vil jeg gå i seng også. Ja, jeg ved ikke, om jeg tager til København i morgen aften, eller om jeg venter til i overmorgen, fordi jeg skal til København og fejre nytår med futte. Men det kan jeg glæde jer til, det er jo i overmorgen. Jeg håber, I er nødt til at se med. Nu vil jeg hoppe i seng, og så skal jeg over og få byttet den der, det glemte jeg. Håber tage i Toys R Us i morgen og få den byttet til en dansktalende. Håber jeg fandme, der er nogen, der taler dansk af den der. Nå, men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej. Kan du ikke forstå dansk, mand?